tale eller tie på færde og i ro. Os føler vi sammen som kirken og dens armen, som præst og menighed, som præst og menighed. Det er, at vi vil være en anden, som vi er. Det er, at vi kan bære en anden, som vi er. Det er, at vore måne vi våge eller blåne, når mødes i et kys, når mødes i et kys. Vi opdaget i hjertefavne taget, vort liv er fælles lyst, vort liv er fælles lyst. Nu er det kun en gåde for os at tænke på, hvordan vi af Guds nåde kan evigt leve så. Til uden ny og nære, kun vare liv og glæde, al synd og død til trods, al synd og død til trods.